kontakte mig bagefter, inshallah, for at få deres bøger. Og det tredje, det har jeg glemt. Håber jeg, inshallah, jeg kommer i tanke om det bagefter. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين سيدنا ومولانا القاسم محمد. Vi er her i dag for at fejre den 12. imams fødselsdag, hans fødsel. Og vi ved jo alle sammen, at Imam Mahdi-emnet er et emne, som alle interesserer sig for. Ikke kun fordi, at alle religioner har behandlet emnet, eller der findes omkring det her Mahdivisme, messianisme, end of times emner, doomsday emner. Altså, er folk interesseret i sådan nogle ting? Glem det der med at bede vores bønner, og hvad er det for nogle tvivl, der ugyldiggør bøn. Nej, vi vil gerne læse om ting og sager, der sker. Du ved, himlen falder ned, jorden kaster op, og folk går i krig, og Sofiani kommer ud, og Dajjal og sådan nogle ting og sager. Hvis vi ser på historikken på vores internetfaner, så er det sådan nogle ting, vi er meget mere interesseret i, end alle de andre ting, der i virkeligheden er obligatoriske. I hvert fald, det er et varmt emne, det her med Imam Mahdi. Og det findes i alle religioner. Jødedom, kristendom, buddhisme, hinduisme, ateisme, hvis man også betegner det som religion. Det findes også blandt ateistiske mennesker. De venter også på, at verdens situation, den bliver så kaotisk. Altså det bliver så kaotisk. Der vil være så meget uretfærdighed. Der vil være så meget tyranni, at folk de tænker, der er ikke noget håb. Det eneste det er, at der skal ske et eller andet mirakel. Enten så bliver vi ramt af en eller anden komet, så er det hele overstået. Eller også så bliver vi ramt af noget andet, som hjælper os. Og vi har det også i islam. Uanset hvilken skoleretning man tilhører i islam, så er Imam Mahdi et emne, der er varmt. Sælger som varmt brød. Så når man siger Imam Mahdi, lad os tale om Imam Mahdi, så er folk de sådan, helt sikkert. Vi skal holde tale omkring bøn, faste, hajj og sådan nogle ting, dukker der ikke folk op. Måske hvis der er mad, så kan det godt være, at folk de begynder at dukke op. Men ellers ikke. Imam Mahdi, alle sammen dukker op. Det her, det skal vi bare gøre. Læs en salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. Og det er meningen, at jeg skulle gennemgå noget, som er meget nødvendigt og vigtigt, og det er selvfølgelig det her med imamer, imamen. Hvorfor det er egentlig, vi har behov for imamer. Findes det overhovedet i Koranen? Findes det i islam? Og vi gør det rigtig kort. Selvfølgelig det er et emne, som man kan bruge rigtig mange taler på. Kort og godt. Profeten Ibrahim er en profet. Syndfri, ufejlbarlig profet. En af de store heavyweights, som de plejer at kalde det. En store profet. Allah subhanahu wa ta'ala, udover at have udvalgt ham som en profet, udvælger ham også som en imam. Og den her dialog, den foregår mellem profeten Ibrahim og Allah subhanahu wa ta'ala i den hellige Koran. Og så er det, at profeten Ibrahim a.s. spørger Allah, ja Allah, nu når du har udvalgt mig som imam, vil der også være imamer blandt mine børn? Allah siger, nej. Det er mig, der udvælger imamerne. Der er ikke nogen tyranner. Der er ikke nogen folk, der er uretfærdige. Der er ikke nogen folk, der er syndige, der kan blive imam. Og det er det samme med os. Og det kommer til vores elskede profet Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Og nok det er det samme. Profeten vælger en, der er ufejlbarlig, og en, der er synd. Hvorfor er det vigtigt, at det er en, der er ufejlbarlig? Læg mærke til, profetens opgaver og pligter har været at videregive budskab for Allah subhanahu wa ta'ala. Inspirere folk, motivere folk, vejlede folk, oplyse folk, forsvare islam, forsvare muslimerne. Og alle de her ting, de har en direkte tilknytning til Allah subhanahu wa ta'ala. Efter profeten, der har vi Koranen, og hvad har vi så?
Der er folk, der mener, at profeten ikke efterlod os nogen efter hans død. Ja, vi må selv vælge. Der er andre, der mener, at han valgte fejlbarlige folk, der kunne synde, ligesom os, der sidder her. Vi, os følger Ahlul Bayt alaihimus salam, har ikke den overbevisning. Vores overbevisning er, at nej, det er kun Allah, der vælger ledere. Det er kun Allah, der vælger folk, der skal lede en hel umma, en hel nation. Og de skal have en direkte kontakt til Allah. For der kommer hele tiden nye emner. Og det er dem, der skal inspirere os. Det er dem, der skal motivere os. Det er dem, der skal forsvare os. Og det er derfor, vi har de her imamer. Og vi har beretninger omkring imamer, om imamer i alle bøger. Både bøger hos folk, der følger andre end Ahlul Bayt alaihimus salam. Der har vi beretninger, der siger, at profeten siger, efter ham vil der være 12 kalifer, 12 ledere, 12 imamer. Og vi er i dag her samlet for at fejre den 12. imams fødsel. Og det er en imam, som alle er enige omkring, at den her imam, emnet er behandlet i islam, emnet er behandlet i Koran, emnet er behandlet i vores bøger. Der er selvfølgelig nogle uenigheder. Nogle mener, at han ikke er født endnu. Andre mener, at han er født, men han er død. Hvad er det, vi mener? Vi mener, at han er født, og han er i okkultation. Det er et stort ord. Mærkeligt ord. Første gang jeg hørte det her ord, jeg kunne ikke finde det ord på. Så jeg blev nødt til at spørge, hvad er det her ord, det betyder i Imam Mahdi okkultation? Det lyder meget fancy, okkultation. Hvad sker der? Fik jeg at vide, at det er fordi Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, læs en salat. Er i ghaiba. Et nyt ord. Ghaiba, hvad betyder det? Kender I det, når man leger? Gemmelang. Det er noget af det, men alligevel ikke. Mange tror, at okkultation af ghaiba er i virkeligheden, at det er en imam, der er død. Non-eksisterende. Meningen med okkultation af ghaiba er, at han er skjult på en måde, så vi ikke kan se ham, men han lever stadig blandt os. Har vi andre eksempler på det her? Altså, der er folk, der kan sige, 1400 år, en person, der er gemt, og vi kan ikke se ham. Det tror vi slet på. Det lyder som et eller andet science fiction noget. De er i gang med at lave en Ringenes Herre 4, og så bruger de det her emne. Det tror vi simpelthen ikke på. Hvad skal vi gøre? Det er meget simpelt og enkelt. Har vi andre eksempler fra Koranen, den hellige Koran, som fortæller os, at der er folk, der er i ghaiba, i okkultation? Selvfølgelig. Den bedste af dem alle sammen, Jesus. Isa alaihi salam. Hvor tror I, der er folk, der siger, you know what? I dreamed about Jesus. Jeg drømte det. Eller for andre folk, der kommer ud for en ulykke, Jesus saved me. Altså, Isa alaihi salam kan også gå rundt og redde folk. Det er i hvert fald et eksempel. Så har vi Hazrat Khizr alaihi salam. Mange folk, de kender ham som den grønne mand. Når man siger den grønne mand, så tænker folk på hulken. Det er ikke hulken. Jeg vil lige så godt sige, det er ikke hulken. Han kendt som den grønne mand. Han har i hvert fald levet rigtig mange år. I Koranen, der bliver der nævnt en historie, hvor det er, at han tager ud sammen med Hazrat Musa alaihi salam. Vi har sikkert hørt den alle sammen, hvor det er, at han laver hul i et båd, og så dræber han et barn, og så ødelægger han en mur, og Hazrat Musa alaihi salam, hvorfor gør de her ting? Og så forklarer han, hvorfor. Det er vores diskussion en anden gang, søde detaljer gennem den her historie. Men han er i hvert fald også i okkultation. Så har vi det, der er rigtig, rigtig fedt på vores bog. Ashab al-Kahf. Jeg ved ikke, om der er mange af jer, der har set den her serie. Man kan finde på YouTube. Jeg tror, den hedder The Man of Angelis, eller sådan noget. Angelus. Virkelig fed film. Virkelig fed historie. I hvert fald nogle shababs, nogle gode venner, som lever i et samfund, hvor der er for meget kuffer, hvor der er for mange dårlige ting. Og så beslutter de sig for, at de tager op i et bjerg, en grotte, og bliver der. Og søger hjælp fra Allah. Det er ikke fordi, de var muslimer. Det er ikke fordi, de var muslimer. På det tidspunkt, så tilhørte de den religion, Allah havde sendt på det tidspunkt. Læs lige en salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. Nå, hvad var det, jeg fortalte om en film, hvis jeg ikke tager fejl? Ashab al-Kahf. De var oppe i bjerget. De tager op i det her bjerg, og Allah subhanahu wa ta'ala får dem til at falde i søvn.
falder i søvn, de vågner op igen, de tænker, nå, vi har kun faldet i søvn en halv time, ligesom os nogle gange, når vi sover 10 timer, vi tror, nå, det er en halv time. Så er det gået 2 dage. Hvor har det været henne i 2 dage, når jeg lå og sov? De vågner op igen, der er støv på dem, de kommer tilbage i byen, alt er forandret, de tænker, ved du hvad, vi går tilbage igen og sover. Og de sover stadig. Det, der er meget smukt ved den her historie, det er, at det ikke er kun mennesker, der ligger og sover i reba og kultivation. Der er faktisk en hund iblandt de her. Så hvis Allah subhanahu wa ta'ala kan smide en hund i reba, så kan Allah smide alle sammen i reba. Og det er sådan set beviset på, at okkultation er noget, der kan ske. Ikke bare noget, som shia-muslimer har fundet ud af, nå, ved vores imamer i skjul. Vi har det fra Koranen, ikke? Vi har det fra beretningen af, at det ikke kun er Imam Mehdi, Jalallahu ta'ala farajahu sharif, der er i reba. Læs en salawat ala Muhammad og ala Muhammad. Og vi kender alle sammen den skræmmende hadith-beretning, der er blevet berettet lidt forskelligt, der siger, at den, der dør uden at kende sin tids imam, dør som en hvad? Kender den godt? Dør som en hvad? Jahil. Muslim er ikke jahil. Hvem er jeres tids imam? Hvad man hører noget? Dronning Margrethe. En god imam. Hvem er vores tids imam? Hvis vi ikke har Imam Mehdi, hvem skulle det så være? Og hvis vi dør, og det er en hadith, der er kendt hos alle,